Hej alle sammen, og velkommen tilbage til vores Minecraft på dansk. Ja. Ja, som du kan se, som du kan se her, jeg har udvidet mit hus en lille smule. Jeg mangler bare lige at få noget af det her. Spruce wood hedder det. Det her mørke wood her, som til træet, til taget her. Og så skal jeg lige have noget sand til at... fordi at jeg har været nede, og så har jeg fået nogle stykker jern. Og... det her, det er lige groet op. Nice. De der mandrake der, dem skal jo nok ikke lige tage op med hånden. Der er en speciel måde, man kan tage den op. Oh. Der fik jeg sgu en giftig kartoffel der. Det er godt nok en giftig kartoffel, det der. Ja, det kører. Det kører bare for Bent Ole, han er hans børn, du. Sådan der, vi har et par kartofler deroppe med dig der. Hold frem, okay, det er sådan en anden en. Det er en anden form for barley, det her. Griner nok. Oh. Sådan der, op der. Okay. Vi har et par stykker mere af det der, sådan. Sådan der, så skal vi have den første jernøkse. Sådan. Så skal vi have den første jernsvær. Hvad er vi gør sådan der. Hvad var det der egentlig taget? En saucepande? Okay. Okay, det var egentlig så meget sjovt. Okay. Godt, to stykker brød der. Så tager vi lige og laver dem her om til et par stykker brød igen. Åh, ja. Et stykke lige der, så er vi oppe på tre stykker. Godt. Og kom så. Godt, sådan der. Sådan der, og vi har gulerødder her. Godt. Så har vi det i hvert fald. Så har vi lidt mad i hvert fald. Godt. Lad bare den brænde, eller koge til det der. Godt. Så er vi i gang med, jeg er i gang med at lave en... trappe ned her. Jeg har lige fået sat noget lys op her. Der. Godt. Ved du, hvad vi tager at gøre? Vi tager lige at gå ind her, og så går vi ind her. Sådan der. Så. Kan vi se noget bedre. Vi skal heller ikke være sådan, så man bliver bange for at være hernede, jo.
Åh, jeg engang mig bygge vil, der skal hugge sten er til. Det her, det er sådan nogle magiske sten. Ja, vi skal også se at komme i gang med nogle af de forskellige mods, der er her i. Er herinde jo. Mere, det er tinte der, tror jeg nok, det er. Ja, det er det nemlig. Det er tin. Det er tin tin. Ja. Jeg graver ind til, at den her jernøkse, den er gået i stykker. Så må vi håbe, jeg har fundet noget mere jern. Indhug, inden vi lægger en ny fakkel. Sådan. Den her trappe her, den skal hele vejen ned til bunden af verden. Hele vejen ned til, hvor man ikke kan komme længere. Og så har du nok til at spørge, hvorfor det? Jamen det er jo simpelthen fordi, at så derefter så kan jeg så begynde at grave ud til siderne. Og lave gange. Noget der kaldes af at stripmine. Hvad har vi her? Har vi Yellowrite. Det er et godt materiale til at det er faktisk noget til en stor reaktor, man kan lave. Stor strømreaktor. Vi finder alle de gode ting hernede. Der er guld. Hvor er vi nede? Vi er på wide level 22, eller 23 ved øjenhøjde og 22 ved benhøjde. Sådan, og der er vi ved at finde guld hernede. New ore. der gik den stykker. Ups, fedt, et stykke guld. Vi kan godt lige så godt bare tage bingo og sætte den der. Så skal vi hele vejen op igen. Hoppe, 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 dasse. Okay. Sådan der. Vi har mange, mange sten nu. Havde vi noget mere tænde? Det havde vi. Kan lige så godt bare brænde det op sådan der. Ja. Godt. Og så ved du hvad. Så skal vi lige gøre noget her. Vi skal gøre sådan her. Gør sådan her. Så kan jeg gøre sådan her. Ja. Der har vi det der, der har vi det der. Og vi har lidt guld. Og vi har mere af dem der. Godt. Så mens det andet der, det er ved at brænde, så tager vi sgu og går hele vejen ned igen. Ups. Det må jeg nødt til at lade være, for jeg har ikke værktøjet til at tage den væk igen. Jeg sørger for altid, at når man sætter dem her op, og holde den hernede. Hvis du tænker på, at det her er en helt flade, så halvdelen af fladen, hvis du tager den heroppe, så kommer den til at vende på hovedet. Men nede under halvdelen, så vender den rigtige vej.
allerede brugt den første stack, eller første gang 64 der, mand. Nu er vi ved at være der. Det er vi, ja. Sådan. Så pludselig jeg kan hoppe, så skal jeg bare trykke op, og så går jeg op. Skide smart. Og ja, og hvis du klikker sådan skråt for, så laver du dem sådan skrå der. Du sætter, hvis du sætter en derind, sætter den der, og så sætter den der. Sådan der, ja. Sådan. Det kan jeg også gøre med den der. Oh, vi har ikke værktøjet til at tage den væk. Men det kan vi hurtigt få lavet. Ja. 1, 2, 3. Sådan der. Og 5 stykker tænd. Det er ikke ligesom de tænd der, men det gør ikke noget. Okay, hvad så? Hvad så? Så skal vi have det guld ud der, vi skal have det. Skal vi have det brændt sådan der. Og ja. De her ben kan vi lave om til benmel. Og ud af det kan vi så få dem her til at gro. Doing. Ah, halløjse. Hopper du ud, og så slår lige det, du lander. Så laver du det, der hedder et kraftfuldt angreb. Dem her herovre. Kartoflerne. Sådan der. Sådan der. Og sådan der. Vores søren, vores mad, det kører bare lige nu. Der er op der også. Åh, oh, men hvad kan man egentlig tage? Godt. Hvis du holder musekøseren over de forskellige ting, og så trykker på U på keyboardet, så kommer det frem, som du kan lave med dem. Vegan strips, det er vegetariske strimler. Og så er der med mixet salat. grønkålssuppe, vil jeg tro. Og vegetabilske fiskefoder. Fiskemad, ikke? Bambu. Bambu, kogt ris, to bambuskud, og så en bambu shoot, Pam's Harvest. Oh, okay, ja. Yeah. Stork, jeg ved ikke, hvad det er. Men ellers så, okay, biomasse kan lave ud af det. Og frugtjuice kan jeg lave ud af det. Biobrændstof. Okay. Langsom fald. 1-3. Okay.
Så det kan man også bruge dem til. Nå, hvad kan vi så ellers bruge dem her til? Sådan der, så får du et stykke guld. Sådan der, så får du snor. Og det er nok okay. Kom så, hvor er du inde? Har du set ham der deroppe? Han er næstig fætter. Lad os sove på det, og så se at få noget dagslys ind her, skal vi ikke? Sådan der. Så burde han også forsvinde, det gjorde han også. Nej, han er der endnu. Jeg tror godt, vi kan tage ham. Okay, hvad skete der lige der? Åh, du godeste C3, vi har fået lavet her, mand. Okay, jeg tror sgu lige, vi tager og fjerner det her. Så tager man sådan der, og så fjerner det der, og så fjerner det der. Værsgo, bingo, så den væk. Okay, det var... en blæksprutte. Her er vi inde på vores egen lille blæksprutte-farm hernede, tror jeg. Hej, lille blæksprutte. Jeg har set alle vores flotte ting her, mand. Nej, hvor er det skønt. Ah! Okay. Hvis du gør det med skovlen, så siger døren ikke noget. Ah, det var da dejligt at vide. Ulvebensit. Åh, okay. Jungle. Træ. Den der skal herovre. Sådan der. Ja, vi kan også godt... Nej, det gør vi ikke. Okay, så gør vi sådan her. Haha, hvidløg. Nita. Okay. Jeg tror skammen sanden, vi er nødt til at lave et par flere kister her. Vi kan lave to til. Så gør vi det. Vi har simpelthen bare ikke plads til alle de ting, vi allerede har fundet. Ej, hvor er det morsomt. Det her, det er med planter, gør jeg. Knogler. Nej, det kan vi ikke. Ved du, hvad jeg gør? Det er mad. Den der, det er også mad. Den er det ikke mad. Det her, det er bare frø. Hvidløget er mad der, sådan der. Så går vi herover, det siger vi, det skal op her. Det er vores nye. Det skal jeg selvfølgelig beholde på mig. Det er det, jeg bruger til at spise. Det er ikke mad. Det der er mad, det er mad, og det er mad. Den der er ikke mad. Sådan der. Det der deroppe. Den der deroppe. Sådan der. Du godeste. Ved hvad vi kan gøre? Jeg har en idé. Skriv ned i chatboksen eller commentsene ned i bunden, hvis I synes at jeg skulle navngive grisen herude foran. Giv mig jeres bedste bud til hvad I synes at den her gris den skal hedde, fordi at
så kan jeg med den her give grisen et navn. Og den som får den som giver mig det bedste bud og og det navn jeg vælger får et bliver sagt her på min kanal, og så ja, og så bliver navnet så givet til grisen. Det kræver så bare lige, at jeg har det, der kaldes en armbånd. Og der må vi så lige lave. Vi skal også have lavet det der, kan jeg se. Men ja, skriv det i comments'ene nede under videoen her, hvad I synes, at grisen skulle hedde. Okay, der, sådan der. Okay. Lad mig se, hvad kan vi gøre her? Ja, jeg har nitter, og jeg har det der. Det vil jeg behøve sig ikke. Okay. Hvad skal vi gøre? Hvad er det, vi skal gøre? Ved du hvad, jeg tager lige og gør sådan 1, 2. 1, 2, 3. Går vi ud og fælder vores store træ herude. Åh, du godeste. Okay, og den eneste måde, vi kan fælde det på, er, hvis vi gør det ovenfra. Okay. Der nåede jeg ikke at hoppe. Lige akkurat ikke. Kom så. Jeg tror godt, vi kan. Ej, nå. Ned der. Sådan der. Der kan vi sagtens. Helt åbentligt. Yay. Hopper vi op her. Her tager vi det her væk. Så er der en gren herinde, det er der i hvert fald. Nu er der en grisebasse derovre. Der er en måde, vi kan sørge for, at træerne ikke bliver så høje. Ej, må det bare køre det her. Lad os lige tage den væk. Lad os lige gå og finde noget andet. Jeg tror, vi gør det herovre. Ja, vi har det her store areal lige her. Så gør vi sådan her. Hvordan der. Det er noget af en træfarm, det der, du. Så skulle lige noget brød her.
den der. Godt. Sådan der. Sådan, så har vi to rækker med gulerødder og to rækker med kartofler lige der. Sådan. Ej, hvor er det flot det her. Hvor er jeg? Og der er allerede ved at blive nat igen. Det var da utroligt så hurtigt, som natten den går. Okay, kartofler, gulerødder. Oh, den her herop. Så en med dig der, sådan der. Oh, der skal over i der. Okay, hvor er vi tager, kunne lægge den op der også. Det gør ikke noget. Frøen skal herover i. Det skal de her også. Og så tager jeg simpelthen bare og brænder alle dem her. Bliver det til 3 kul i stedet for. Hvordan der? Godt øje, tager sgu lige sådan der. Laver om til det der. Sådan der. 1, 2. Sådan der igen. Ikke en dumme gris. Alle vores dem der. Alt vores jernmalm og alt sådan noget der. Yes, det tager vi lækker herover i. Hvordan kom du herind? Nej, det er sgu ikke dig. Åh, for søren, det er der en anden gris, det der. Her. Åh, du godeste. Så gør vi sådan her. Gør bare så her. Sådan her, nu skal jeg bare se her. Jeg bare se noget smart. Bingo, og så har vi ham. Har vi 2 af dem. Bingo. Og nu skal jeg vise jer, hvordan man ordner en eksplosionscreeper her. Løber frem. Gør sådan der. Sådan. Sådan klarer man dem. Ret lette, faktisk. Bingo. Sådan der. Ja. Jeg må også se at få lavet det der tag der. Det kan ikke være rigtigt, at den skal være... Det skal se sådan ud. Ved du hvad? Lad os lige gå op her. Lad os lige kigge os omkring her. Derovre, der er tonsvis af sand derovre, men vi tager lige og lader det blive dagslys her. Halløj, så fik jeg lige en helikopterhat der, mand. Åh, vil grine hun. Sådan, lader det blive dagslys. Bingo. Takker for det. Og han er nedenunder os. Okay. Godt, lad os komme over til det her herover. Så skal vi have en ordentlig omgang sand herover.
Lad os lige få lidt mamse her. Åh, du godeste, prøv at se det her op, mand. Du kan se træerne der. Åh, du godeste. Det er da nogle specielle træer, det der deroppe, er det ikke? Det ser det i hvert fald meget ud som om. Se alt det dejlige sand derovre. Yes. Hop. Åh, det er en brønd. Åh, for søren. Ler. Ler også godt. Nice, rigtig godt med ler der. Men nu er det ikke ler, vi skal have, det er sand. Jeg synes, som om vi har masser af sand her. Ja. Og det fede ved det hele er, sand falder jo ned, så du kan bare stå sådan her. Falder det ned til dig. Plus 1. Bare 64, det er fint nok. Nu, op der. Hvad er det her for en træ heroppe? Det ser meget underligt og gråt ud. Akacia-træ, okay. Har vi ikke et sprustræ her et eller andet sted? Der har vi birketræ, der har vi oak, eller almindelig asketræ. Jeg har ikke noget. Nej, vi har ikke noget. Brugstræ her er noget som helst. Øv. Ja, mu til dig også. Det er godt, vi har de her køer og grise i nærheden, fordi så kan vi lave en... Vi skal snart have lavet en lille farm med alle de forskellige dyr. Der er sgu også en brønd. Og her er der også en brønd. Hvad er det her? Nå. Ja. Er vi nået det gode? Skide smart, man kan bare højreklikke på dem, så falder de af. Nogle af tingene. Tager vi og gør sådan der, og sådan der, og sådan der. Ind med dig der, op med dig der. De her tre skal blive lavet om til det der. Ind med dig der, der. Så kan vi sætte den der op der, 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 der. Et zombiehoved!
Okidoki, doki, doki. Ja. Ja, vi mangler stadig den der ambold der. Ellers så kan vi lave det der navneskilt der. Jeg kigger stadig på jeres comments nede under videoen. Så I kan stadig nå at være med, hvis I gerne vil være det. Med at finde et navn til grisebassen ude foran. Så ja. Jamen, jeg tror vi har nået det gode gamle punkt, hvor jeg er nødt til at sige tak alle sammen, fordi I vil være med. Og som jeg altid siger, ses på den anden side.